De fleste har prøvet at kæmpe med et svigtende signal, når de taler i mobiltelefon indendørs. Det kan for eksempel skyldes tykke mure og termoruder, der blokerer for signalet. Hvad sagde du, undskyld? Det laver vi nu om på at indføre noget nyt, der hedder Wi-Fi-opkald. Er signalet svigtende indendørs, vil din telefon automatisk koble sig på Wi-Fi-forbindelsen, hvis du er koblet på Wi-Fi-netværket og har slået funktionen til på din telefon. Så kan du ringe og sms'e uden problemer. Det er super nemt at slå til. Du aktiverer bare tjenesten i indstillingerne på din telefon, og så er du i gang. Wi-Fi-opkald takseres som normale opkald, og det vil sige, at hvis du har fri tale med dit abonnement, så er det allerede inkluderet. Tjenesten virker på Samsung og Apples nyeste modeller, og servicen er kun tilgængelig i Danmark. Husk at opdatere dit styresystem til det nyeste. Rigtig god fornøjelse.